Godt, og jeg kan høre, at mikrofonen virker. Ja, men velkommen til nok en forelæsning. I det her kursus, jeg skal lige have den ned, sådan der. I kan stadig høre mig på bagerste række, ikke? Fint. I det her kursus, der startede vi jo lidt med at kigge på en bjælke i anvendelsestilstand. Vi kiggede på nedbøjninger, vi kiggede på revner, og vi kiggede på det, fordi det kunne være et problem. Så har vi gået videre med at kigge på brudtilstanden, hvor vi i virkeligheden kigger på alle de forskellige måder, sådan en bjælke kan gå i stykker på. Den kan gå i stykker i bøjning. Det regner vi så på i brudgrænstilstanden. Gangen efter, der sagde vi, okay, nu tager vi tværsnit bøjning med normal kraft på. Hvor meget kan det tværsnit bære? Fint. Sidste gang, der kiggede vi så på forskydning, fordi vi sagde, ja, men sådan en bjælke kan altså også gå i stykker i forskydning. Og det er nu i dag, jeg må sige til jer, den kan altså også gå i stykker i vridning. Men så tror jeg også nok, at vi har udtømt de måder, den kan gå i stykker på. Og det er jo i virkeligheden sådan, vi undersøger bæreevnen. Vi siger, jamen hvad kan den klare i bøjning, hvad kan den klare i forskydning, hvad kan den klare i vridning? Og så prøver vi lige at kombinere de tre udnyttelser sammen til sidst. Og det er det, vi klarer i dag. Og dagens program er måske lidt kortere, end det plejer at være. Vi skal tale lidt om, hvad er vridning egentlig for noget? Hvad er det for et? Hvad er det egentlig for et fænomen? Hvorfor optræder det? Så skal vi kigge lidt på bæreevnen, og det gør vi ved hjælp af den der diagonal trykmetode. I vil se, det minder meget om, hvad vi gjorde med forskydning sidste gang. Og så det tredje punkt, det er den kombinerede belastning. Fordi, nu har vi regnet ud, hvor meget kan den klare i bøjning, hvor meget kan den klare i forskydning, hvor meget kan den klare i vridning. Ja, men i alle tre tilfælde udnytter vi for eksempel den langsgående armering. Og hvis vi har brugt 60% af bæreevnen i en langsgående armering til bøjning, vi har brugt 30% af kapaciteten i en langsgående armering til forskydning, og vi har brugt 30% af kapaciteten i en langsgående armering til vridning. Så kunne bjælken sagtens stå til bøjning, eller til forskydning, eller vridning, men lægger vi det sammen, så finder vi ud af, at vi har udnyttet 120% af bæreevnen, og det går ikke. Derfor er vi nødt til at tage den med kombinationen til sidst. Og nu må jeg jo straks beklage, at det er utrolig svært at lave forsøg her med beton herinde i auditoriet, så jeg har snydt. Jeg har fremstillet mig en testbjælke. Gud velsigne NATO. 20 grydesvampe og en tube lim. Og så har vi en bjælk. Og da jeg godt er klar over, at det er svært at se tingene, så prøver vi lige at lukke lidt ned på lyset. Det måske ikke lige helt smart. Til synligheden har vi et valg. Hvis jeg nu lukker noget ned for lyset her, så er det nemmere at se på lærredet. Og jeg tror, minus de første tre rækker, så har I det nemmere ved at se det deroppe. Vi prøver lige at se, om den kan klare at kommentere for det. Det knæver lidt. Vi prøver at sætte lidt på i midten. Ja, det var absolut ikke sådan. Ja. Jeg tror, at dette er det bedste i en imperfekt verden. Se, nu har jeg lagt min store konstruktionsbjælke op her på to vederlag. Ren bøjning, der sætter vi typisk belastning på i midterstriben, altså i centerlinjen, og sætter jeg den på, så kan I se nedbøjningen, og I kan forresten også godt se, at der er noget med, at planens tværsnit forbliver planen, det er der til at se her. Se, det er jo en fin bøjning, når vi bare sætter lasten på i midten af tværsnittet. Men i en konstruktion, der kunne det her være en bjælke, der skulle bære en etageadskillelse. Så lægger vi måske elementerne op, så de hviler
kommer ind fra den ene side af og kun støtter over i den ene side af bjælken. Lad os se, hvad der sker her. Nu sætter vi lasten på der. Og vi ser, at der sker noget bøjning, men der sker altså også en tendens til, at det vrider. Jeg må lige holde igen her, for den ikke vælter. Men I kan se, der sker altså noget ekstra. Bjælken vrider sig. Og jamen sker det nogensinde i praksis, vi kun lægger lasten på fra den ene side af? Ja, det gør det. Det kunne jo være i montagesituationen, vi var ved at lægge nogle præfabrikerede elementer op. Vi havde kun lagt dem op, så de hvilede fra, kom ind fra den ene side af. Det kan godt være, at vi senere får nogen på, der kommer fra den anden side af. Men lige i anlægsperioden kan det være, at vi kun har last fra den ene side af. Det kunne også være en situation, hvor vi havde en etageadskillelse, der kom ud her, og vi har en let glasfacade herude, som ikke vejer ret meget, så har vi skæv last på. Så altså lasten kommer ind, lodret på herinde, men skævt på, og så giver det vridning. Det er derfor, vi er nødt til at regne på det. Og når det tværsnit drejer sig, vrider sig sådan, så svarer det lidt til, at jeg tog fat og vred. Altså jeg tog fat på, ups, på den her måde og vred. Det vil give vridning. Nu har I set det. Vi hopper lige tilbage til øverhættene. Og man kunne sige sådan, jamen det er jo typisk bjælk, den er udkravet, den er indspændt herovre, vi sætter en jævn fordel last på der, men hvis ikke den er lige i tyngdepunktet, den er lidt for skudt, så giver det altså anledning til noget vridning. Og typisk viser vi så noget vridning enten med en pil, der går ud her med et par skrå tværstreger på, eller vi viser det som sådan et vridende moment her. Og I kan se, det bidrag, der kommer til det vridende moment per længdeenhed, jamen det er selvfølgelig lasten gange afstanden ind til centrum, ind til symmetrilinjen i tværsnittet. Havde det her været en rigtig betonbjælk, og jeg havde sat sådan et vridende moment på, altså vredet i hver ende, så ville jeg have set, at jeg fik et system af nogle skrå revner, simpelthen fordi trykket løber. Den vejer rundt. Vi får så nærmest et spiralformet system af revner. Og hvad er det nu, vi gør med beton, der revner? Ja, enten accepterer vi, at det falder ned, eller så har vi lagt noget armering i. Og husk på, jeg viser jer, at når man sætter sådan et vridende moment på, så kan man i virkeligheden lige så godt tage fat her og lade en kraft løbe rundt der, så vrider man på den måde. Og i den anden ende, der vrider man den anden vej. Og hvorfor hiver jeg det fra? Jo, fordi prøv at se på den her side her. Hvad er det, vi har? Hvad er det, der foregår her? Vi har en kraft, der kører ned her. Vi har en kraft, der kører op der. Det er jo forskydning. Vi har faktisk bare forskydning på den der side. Kigger vi over på den her side her, jamen så er en kraft den vej, og næste på vi en lille kraft den vej, jamen der er også forskydning her. Så i virkeligheden, så kan vi i grove træk regne bærende ud her ved at sige, vi har 1, 2, 3, 4 sider, hvor vi har forskydning på hver side. Og det var egentlig sådan, vi godt ville regne det ud. Hvordan overfører vi sådan nogle kræfter? Jo, vi tager og siger bjælken her. Lad os kigge på den første side. Hvad er det, vi gør? Vi tager og siger, at vi har en kraft ned der. Den kan opløses i en trykstringer, der kører ned her, og en kraft, der kører ind her. Og det kan typisk være noget armering, der hiver det ind her. Kraften kører ned her i trykstringeren, hives op med bøjlerne, kører ned med trykstringerne, hives op med bøjlerne, kører ned med trykstringerne, hives op med bøjlerne, kører ned med trykstringerne. Og her har vi så vederlaget. Her har vi reaktionen. Så her har vi lodret ligevægt. Til at styre den vandrette, jamen vi skal på en eller anden måde have en kraft her,
Men der kommer så lidt. Der er lidt, der gør livet nemmere. Fordi hvis vi nu tog og kiggede på to sider, så har vi det her system der, vi har et tilsvarende system heroppe, og så har vi sådan set en trykstrækning, der kører hen der, og så kører du rundt om hjørnet. Kører videre på næste side og fortsætter rundt der. Så hen langs siden, det eneste vi skal bekymre os om er trykstrængeren og bøjlerne. Og så ude ved enden skal vi lige have noget til at fastholde den langsgående kraft der. Og der er vi nødt til at udnytte noget armering. Og selvfølgelig får vi så nogle revner her, når vi vrider til. Og det er selvfølgelig fordi, jamen trykstrængerne de kører parallelt med de her revner. Og så har vi armeringen til at føre kræfterne på tværs af revnerne. Så tager vi vores bjælke her, og vi forestiller os, at vi vred på den, så kan vi altså overføre de der kræfter ved hjælp af nogle trykstrænger og nogle bøjler, der tager trækket langs hver side, og op. Vi gør det. Det vil sige, har vi noget, hvor vi siger, at vi har en trykkraft ned der, jamen så kører den ned som trykstrænger der, den hives op med bøjleren, kører ned med trykstrængeren der, hives op med bøjleren, kører ned med trykstrængeren der, hives op med bøjleren, kører ned med trykstrængeren der. Lad os tage den der og sige, hvad skete der med den vandret del der? For det er en lodret, den ryger op i, lodret komposent af den der kraft, ryger op i bøjlen. Den vandret, hvad sker der med den? Jamen, den kører jo bare rundt om hjørnet, og den har samme vandret komposent. Den her har samme vandrette komposant som den her. Så den langsgående kraft kører faktisk bare rundt om hjørnet, ned til næste, rundt om hjørnet, ned til næste, rundt om hjørnet og havner hernede. Det er der, hvor den lodrette del kan ryge lige ned i understøtningen. Den vandrette del, der er vi nødt til at have et eller andet, der holder igen. Og hvis vi lige drejer, så kan vi se, det passer med, at vi har et langsgående armeringsjern her, som holder fast i, som opsamler den der kraft. Hvis vi tager og kigger på de andre trykstrænger, jamen så er der nogle andre af dem, der havner op ved det her hjørne, de udnytter den her armering. Nogle havner ved det her hjørne, de udnytter den armering. Nogle af dem, en kører ud her og anvender den her armering. Hvis det var forskydning, så havde vi en trykstrænger, der kørte ned til bunden, ned til trækarmeringen, og den vandrette del af forskydningskraftens trykstrænger skulle tage af den langsgående trækarmering. I det her tilfælde, der kan vi udnytte al den langsgående armering. Fordi der er nogle trykstrænger, der rammer ned i trækzonen, der er nogle, der rammer op i trykzonen. Vi kan udnytte det hele. Og man kan sige, at grunden til, at jeg fjoller rundt med den der, og ikke bare vise jer overhættet, er, at måske er det lidt nemmere at se på sådan et fysisk emne. Yep. Se. Det er jo på sin vis vældig godt, for nu tror vi nok, vi ved, hvordan tingene hænger sammen. Vi har noget med en trykstrænger. Vi har noget med nogle bøjler, og vi har noget med noget langsgående armering. Og vi skal bare have ligevægt i det. Nu starter jeg med at kigge på den ene side. Og der har jeg en trykstrænger, der kører ned. Det er med en vinkel kotangens theta, og der er noget med, at den skal hives op med bøjler. Har I set den figur før? Yep, i sådan sidste uge. Det er samme overvejelse over ligevægt. Bøjleareal per, det er jo den afstanden.
Og så er jeg stykket derfra, og dertil noget med sæt gange kot gange theta, så det fortæller, hvor mange bøjler der er, og bøjleren har styrken FYD. Det er den kraft, vi kan hive op på den her side, på den her ene side af bjælken. Og det kunne vi godt lige lave om til en eller anden forskydningsstyrke gange denne indre momentarm. Jeg vil sige, det er noget regneteknisk, noget vi bruger det lige om lidt. Man kunne sige det sådan, det var måske logisk, hvis man tænkte på den der bjælk derovre. Der er også fire sider. De har altså forskellige højder. Det er samme bøjle, jeg har, der kører hele vejen rundt i tværsnittet. Så derfor er den og den ens på alle fire sider af bjælken, men den her kan godt variere. Derfor vil jeg godt regne den her ud. Fordi, som I kan se, så bliver det en størrelse, der ikke afhænger af bjælkens højde. Hvilket vil sige, at her på den her bjælke, der er forskellige højder og bredde, jamen, der får jeg samme værdi af den der styrke på alle fire sider. Trykstrengeren. Jamen, vi gør sådan set præcis det samme som sidst. Vi regner ud, hvad for skydende kraft kan der overføres i den der. Og igen, fordi siderne på bjælken kan være forskellige, men det er samme styrke og samme kotangent theta, vi har på alle sider, så vil vi godt sige, at styrken er lige med ligesom en materialparameter gange den indre momentarm. Men trykstrengeren, der er vi nødt til at se lidt på, hvad er bredden på den her led. Og der kalder vi det i øjeblikket bare en effektiv tykkelse. I kan huske sidst, vi kunne ikke udnytte trykstyrken fuldt ud i sådan en trykstrenger, fordi den kommer ned her, og den rammer noget armering, og der er nogle spændingskoncentrationer. Og det er lidt slemt, hvis det er forskydning. Koncentrationerne er noget større, hvis det er i vridning. Derfor ganger vi det med en effektivitetsfaktor, som er 0,7 gange det, vi havde for forskydningskraften. Altså 0,7 gange parentes 0,7 minus karakteristisk trykstyrke divideret med 200. Så kan vi regne den ud. Se, nu har vi ligesom styrken, vi kan udnytte i den skrå trykstrenger. Hvis vi bare kendte tykkelsen af trykstrenger, altså tykkelsen på den her led. Vi havde en styrke, vi kunne udnytte i bøjlerne. Så det er fint. Lad os prøve at koble det sammen og sige, hvad gør vi egentlig i sådan et tværsnit, hvor vi har vridning? Der kunne vi tegne op. Sige, jamen i virkeligheden det vi udnytter her, er et tværsnit, hvor vi har en eller anden effektiv tykkelse, og så tager vi vridningsmomentet om centrum. Og hvad er vridningsmomentet der? Hvis vi har en eller anden materialstyrke der, V, jamen så er det vridende moment, den er lige med integralet af den der lille V gange afstanden ud. Den kunne vi kalde HI. En eller anden intern styrke, og så integrerer vi hele vejen rundt. Det er det her med moment er lige med kraft gange arm. Så gør det på en lidt mere optegnet en her, så finder vi ud af nemlig at hov, den her V er den samme hele vejen rundt, så den er den lille V gange integralet af HE gange DS hele vejen rundt. Hvis vi nu tog sådan en areal, for eksempel
det der areal, så er det jo et eller andet med den længde gange en halv. Den længde plus den længde, det er omkredsen. Det der er HI. Så det her, det bliver lige med 2 gange et kerneareal gange vores lille v. Og derfor kan vi gå ind og så vil sige, aha, jamen det var jo så lige med 2 gange kernearealet gange, hvad trykstrengerne kunne klare, det er det der udtryk. Det bøjlerne kan klare er 2 gange kernearealet gange den materialstyrke, vi havde fået fra bøjlerne. Og det finder vi der. Det minder en del om, hvad vi gjorde for forskydningen, at vi siger, med valgt kotangens theta, så kan vi regne ud, hvor meget kan trykstrengeren klare. Med valgt kotangens theta kan vi regne ud, hvor meget bøjleren kan klare. Så ser vi, hvorfor den ene anden, der giver det mindste. Det bestemmer bæreevnen. Ja. Den ignorerer vi jo. Er det ikke noget med det? Jo, vi ignorerer den, og så kan man sige, hvorfor det? Godt. Det første er, at når vi kigger på, hvor meget armeringen bidrager, når betonen nu er revnet i vridning, så bidrager betonen ikke til bollens bæreevne. Så der er det no problem. Kigger vi i bæreevnen, hvad betonen bidrager, så er det på den sikre side at ignorere det inderste. Og spændingerne er, altså hvis vi vrider, så varierer tøjningerne lineært ud fra centrum ud til overfladen. Så spændingen tættest ved centrum er de mindste, og de bliver ganget med den mindste arm. Så derfor er det ikke en stor tillempelse. Det andet er, at hvis man begynder at kigge på, hvordan kræften løber over de 3 dimensioner, så er det nemmest at få til at passe, hvis trykstrengeren ligger herude, hvor armeringen ligger, i stedet for at den kommer herind. Fordi det vil give sådan noget med bøjlerne her og trykstrengeren der. Vi kan godt lide, at de rammer i samme punkt. Så, kort sagt. Vi ignorerer betonen inde i midten. Det er altid på den sikre side. Det ændrer ikke ret meget. Og det får vores beregningsmodel til at hænge bedre sammen. Det eneste tidspunkt, hvor vi kunne have hentet noget mere, ville være, hvis vi regner os frem til en situation, hvor det er trykstrengeren, der er den svageste. Det gør vi en gang imellem. Der er det normalt en god idé at komme med et andet gæt på kotangens theta, hvis man mangler noget bæreevne. Og kotangens theta, ligesom sidst, hvis det er bøjler, der står vinkelret på længderetningen, så skal kotangens theta være mindst 1, og den kan gå op til 2,5, hvis vi ikke bruger den der afkortede armering, der er forholdsvis sjældent. Se. Der er en ting i det her, jeg ikke har fortalt jer endnu. Det er nemlig, det er jo meget simpelt. Hvis vi havde et hul tværsnit, hvis det virkelig var hul, så var det fint. Men hvad nu, hvis det er massivt, og vi bare ignorerer det herinde? Jamen, hvad skal vi så vælge den her effektive tykkelse til? Kunne vi ikke få noget vejledning her? Svaret er, det kan vi godt. Vi regner nemlig 2 ting ud. Vi regner den her værdi ud, og hvad er det? C, det er dæklaget. Det er herfra ind til bøjlerne. Så er det der ØT. Det er bøjlernes diameter, og så er der en halv ø her. Det vil sige, at T effektiv er større end 2 gange afstanden herfra til centrum af den langsgående armering. Samtidig kan vi også lige regne ud, hvad er hele arealet her? Hvad er tværsnitsarealet af betonen og stålet? Ikke noget med at gange alfa på. Hvad er arealet? Og hvad er den ydre omkreds her? Det er U. Tag lige forholdet mellem A og U. Det er også en slags tykkelse. Vi regner dem begge 2 ud, og så bruger vi altså den største af dem.
Så kan man sige, kunne man ikke bruge den mindste? Jo, det kunne man nok. Igen, det ville være på den sikre side, men jeg har altså lov at bruge den største. Så det vil jeg altså sige, brug den største. Godt. Det var trykstregerne. Det var bøjlerne. Men jeg sagde jo, der var noget ude for enden, hvor den her trykstringer kommer ud lige over vederlaget. Det vil sige, at den lodrette kompressant er ikke et problem, men den langsgående, den skal opfanges af armeringen. Og den kraft, der ligger i den armering, som vi kan tage i den armering, jamen den kan vi jo regne ud. Vi kan sige, hvad skal der tages der? Og så vil vi lægge sammen og sige, hvad er der alle de her armeringer? Og finde ud af, den langsgående kan tage det her. Der er en ting lige her. Fordi nu er jeg kommet til at skrive trækarmeringen der. Det er altså den langsgående armering. Lige præcis i vridning kan I udnytte både armeringen i træk og armeringen i tryk. Nogen vil sige, er det så ikke på den sikre side kun at nøjes med armeringen i træk? Jo, jo. Det er det, men mange gange har man brug for den kraft, vi kan få ud af det her. Så regn al armeringen, al den langsgående armering med i det her, når vi kigger på vridning. Yep. Se. Det var det rektangulære tværsnit. Det vi har derovre er et rektangulært tværsnit. Har vi altid rektangulære tværsnit? Nej, det har vi jo ikke altid. Vi kunne jo. Vi kunne jo forestille os, at vi havde et T-formet tværsnit, og der lagde vi måske et tungt betonelement op, der leverede lasten i den ene side. Det ville give vridning. Der ville vi måske typisk have nogle bøjler i, der gik på den her led. Og vi ville have nogle andre bøjler i, der gik på den led. Den bøjle her kan tage noget vridning. Den bøjle her kan tage noget vridning. Og hvor den søren regner man på det. Der er det sådan, at vi har et par muligheder der. Vi kunne inden bare tage og sige, nå, vi har en bøjle, der kører rundt her, og så kører den ud der, og rundt der, og regne med det, og ignorere, at vi havde noget inde her. Det vil være helt i orden. Det er lidt det, vi har prøvet at angive der. Alternativt, så tager man og siger, nå, jamen, vi har to firkanter her, og i den her, der har vi noget bøjle, der kører rundt her. I den her har vi noget bøjle, der kører rundt her. Men trykstringerne ligger her. Og her. Så i den her, jamen enten så tog vi og kørte bøjlen sådan rundt, eller også så tog vi og sagde, at vi har en bøjle, der kører her. Vi har nogle trykstringer, der kører rundt der. Vi har en anden bøjle, der kører i det her tværsnit, og nogle trykstringer, der kører rundt den vej. Man kan sige, hvad for en af de tre modeller der vil jeg bruge? Jamen, jeg er jo, I kender mig jo efterhånden. Jeg vil altid starte med den simpleste. Og se, om ikke jeg fik nok bæven ud af det. Og får jeg nok bæven ud af den simpleste beregning, jamen, så er det godt nok for mig. Hvis jeg mangler noget bæven, jamen, så må jeg jo justere på min model eller tage noget mere i regning. Ja. Det er spørgsmål. Nå, hun er død. Det skulle ske før eller siden. Ja, jeg fejrede bare, jeg kan nå alle på de første tre rækker. Nogle spørgsmål? Se. Så vil jeg foreslå, at vi tager en pause, så tager vi et eksempel, og så kigger vi lige på den kombinerede belastning bagefter. Og tager jeres studiekammerat med ud, fordi
Vi har pause til 12:15, og man skal ikke efterlade sovende medstuderende. Yeah.